Nå, men det er så cykelturen, der er kommet til Svinøjste. Er det ikke korrekt? Jo, Så hvor er vi nu? det er på grænsen til Tyskland. Fra Polen af. Jamen, hvor bor vi henne? Vi bor på en campingplads i Svinøjske. Okay. Og det er en god campingplads, ikke? Den er simpelthen altid bomber af russer. Jamen, det er godt. Hvor har vi kørt fra i dag? Reval. Okay. En by, der hedder Reval. Ja. Var det en god tur? Om turen var fin. Ja. Det var udmærket. Det var bare på få bakker. For få bakker? Ja, fordi os, der kommer ud fra det vestjyske, flade vestjyske, elsker bakker. Okay. Vi kan ikke få dem høje nok. Nej. Jamen, altså, jeg har faktisk slået med rekord i dag. Jeg har kørt hurtigt nogensinde før. Det lykkedes mig at køre 57 km/t ad bakke. Okay. Så jeg var ganske godt tilfreds, Ja. som sådan. Men hvad har vi ellers set i dag? Jamen, du har set fyrtårnet her i byen og nyt udsigten fra fyrtårnet der. Ja, hvorfor har du ikke det? Jeg brød mig ikke om fyrtårnet. Det var lidt kedeligt. Vi så også noget mere. De var ved at bygge noget ude ved fyrtårnet. Ja, det var sådan nogle gasanlæg der. Ja. Et gasopbevaring. Som vi ingen indflydelse har på. Ja, det er rigtigt. Det har vi ikke. Og så har vi fået noget gratis i dag. Har jeg fået noget gratis? Okay. Ja! Vi har fået noget gratis. Vi kom gratis med Vi færgen. kom gratis med færgen, ja. Ja, fordi der er nemlig en gratis færge, der går fra den ene del af Svinøjste. Ja. Hvordan fanden man udtaler det til den anden del af Svinøjste? Ja, 50 meter, ikke? 200 meter. Det er lige for en trækfærge at gøre det. Det kunne den godt, ja. Det kunne den godt have gjort. Ja, og hvad skal vi så i morgen? Ja, hvad skal vi i morgen? Vi skal jo til Tyskland i morgen. Ja, Og så det skal bliver vi op godt. og se V2 raketaffyringsramperne. Ja, i Peenemünde. Ja. Det skal vi da. Jeg tror ikke, der er nogen affyringsramper, men det er i hvert fald der, de bliver udviklet. Jo, de er der sandelig på museet deroppe. Der er nok ikke nok. Det finder vi ud af. Det finder vi ud af i Det morgen. er sgu igen 2 togskinner, som er lagt op sådan lidt ud Det er som nok. hangarskib. Det kan godt være. Ja. Hvad så? Skal vi sige farvel til vores seere, og så smutte ud og få noget at spise? Ja, det synes jeg var en god Det idé. er godt. Fordi maden er trods alt det vigtigste her i livet. Det er godt. Vi ses!